Velkommen til Anerkendende TV. Vi bruger mere og mere tid foran skærmen. Især de sociale medier og computerspil bliver der her i Danmark brugt millioner af timer på hver eneste dag. Mange af os vil gerne stoppe, men som mange nok også har erfaret, så er det ikke så nemt. Og det er der en helt særlig god grund til. Ifølge min gæst i dag, så er vi nemlig styret af de store tech som med alle mulige knep og midler forsøger at fastholde os foran skærmen. Det er en milliardforretning. Og den har store konsekvenser for vores psykiske velbefindende, og er den væsentligste årsag til, at en stor del af de unge mennesker her i landet i den grad mistrives, mener han. Og så kan jeg sige velkommen til dig, David Massen. Du er autoriseret psykolog, og så er du medlem af Medierådet for Børn og Unge, som er nedsat af staten. Og så er du også stifter af psykologhuset Dabeko. Velkommen til. Tak for det. Fortæl os lige, Hvem er det, som helt bevidst arbejder på at få os og vores børn og unge til at sidde foran skærmen time efter time? Det er et rigtig godt spørgsmål, og som faktisk også kan siges at være et spørgsmål, som ikke inviterer til sådan et svar, der siger, at det er hele, alle digitale platforme, det er nogle øh, specifikke Øh, digitale platform, som har det med at opkøbe alle små platforme. Så man kan sige, men i udgangspunktet vil jeg mene, at alle digitale platforme mere eller mindre arbejder ud for en forretningsmodel, hvor vores tid og vores opmærksomhed er det, de lukrer på, fordi de ekstraherer vores tid og opmærksomhed for data, det vil sige vores interesser, vores seksuelle præferencer, vores køn, vores socioøkonomiske status. Den her viden her høster de. De sælger den videre til eksterne virksomheder. Jeg selv en virksomhed som Debeko køber den her viden her af Google, af Facebook, for så at jeg kan med Debekos navn sende annoncer reklamer og kampagner ud til meget specifikke målgrupper. Så man kan sige, at det er sådan en, et slags loop, hvor tech har brug for vores tid, vores opmærksomhed, vores engagement, sælger den tid til virksomheder, som gensender det i form af kampagner og annoncer. Og det er faktisk den vare, der bliver handlet allermest her i verden. Altså mere end olie og våben, ikke? Altså når vi ser på kroner og ører. Det er dine og mine og alle andres oplysninger og de oplysninger, vi giver, når vi sidder foran computeren eller telefonen. Præcis, og allerede i 2018, der blev virtuel data verdens mest værdifulde enhed. For første gang nogensinde overgik den faktisk olieindustrien. Og det her, det er jo ikke sådan et, et naturligt, det er jo ikke en naturligt udvikling af det digitale. Det her, det er jo en menneskelig bevidst forretningsmodel, som er lagt ned over det digitale, og som faktisk startede allerede i 2004, da Google for første gang finder ud af, hvor mange penge der egentlig er i at overvåge dets brugere. Fordi igennem overvågning af det brugere fandt de ud af, at der er en masse ting, der er en masse værdifuld viden, som der er nogle andre virksomheder, der har en interesse i. Og den, hvad skal man sige, forretningsmodel er jo så bare blevet udviklet og sofistikeret mere og mere, og nu faktisk også er placeret over på spilindustrien ja hvor man sidder og der er jo mange øh, unge også især og så voksne der sidder og øh, øh, spiller computerspil i timesvis øh, hver dag øh, og især øh, unge mænd og unge drenge. Øh, så der er man, det er det man også ved at have fingrene i nu. Øh, så altså, det er øh, Google og, øh, og Facebook og, og hvem mere? Altså, hun... så de største sådan annoncører kan man sige. Det er men jeg vil gerne kalde dem digitale øh, virksomheder længere. Jeg vil faktisk kalde dem det det, det er det er reklamevirksomheder men det er faktisk det er Google, som jo selvfølgelig er den aller, aller, største. Så er det Amazon, som jo også ejer Twitch, som er den her ekstrem, altså verdens største streamingtjeneste for gamer. Det er Facebook, som jo også ejer Instagram. Det er Microsoft. Microsoft har lige tilbudt Blizzard, som er verdens største spilplatform i forhold til sådan nogle MMO-spil, at opkøbe Hele den, jeg er ret overbevist om, at Microsoft ikke har tænkt sig at opkøbe dem, fordi de synes, de laver super fede spil. Jeg tror, det er fordi, de har fundet ud af, at der er simpelthen så meget data i de her spil. her. Som, og altså, ja. data, det er kroner, og øre. Lige præcis, ja. Det, ja. det er jo det, der bliver vekslet til, kan man sige, fordi det er deres forretning. Yes, og det er vores data, som. Vores interesser, det er vores viden, det er vores, det er vores, det er vores færden. Altså, der er mig eller andre mennesker ja. Ja, på, de, det... på de digitale platforme. Præcis. Og hvad er det så for nogle, nu nævnte du nogle platforme, og der er jo Facebook og ting, så hvad er det så for informationer, de tager? Vi ved, vi har jo hørt om det før, vi ved jo godt et eller andet sted, at der er nogen, der. Men, men hvad er det for nogle informationer, de så snupper fra os, når vi bare går ind og åbner op? Altså jeg vil ønske, at jeg kunne komme med sådan et klart svar på det, men virkeligheden er, øh, nu har jeg også været i Silicon Valley rigtig ofte, øh, fordi jeg er halv amerikaner, og har familie, der bor derovre, øh, og det er faktisk sådan, at du kan slet ikke komme i i, altså i nærheden af de her campuser, øh, Google og Apple, og du ved, det, det er lukket af, som om det er sådan nogle, sådan nogle store forts, og... Det er selvfølgelig ikke udelukkende på grund af det, men der er en rigtig stor hemmeligholdelse af, hvordan de egentlig bruger den her data her. Ja, men hvordan de bruger den, Men hvad er det for data? Altså, hvad, er det, hvad kunne det være? Altså, hvad kunne være ting, som Okay, de, så helt sådan lavpraktisk, kan man sige. Skælder for os der, ja. øh, så hvis hvis jeg, ved det. Så hvis jeg sidder på min Instagram, eller min Facebook-konto, eller LinkedIn, og sådan du ved, sidder og scroller, så lige pludselig, så ser jeg måske noget, som er interessant. Stopper bare lige op et øjeblik, kigger lidt videre, scroller videre. Det har den her platform opdaget, øh, optaget. H jeg stoppede lige op her et øjeblik. Nu ved den at jeg har en lidt mere særlig interesse for det her. Det bliver så analyseret, decifreret og så videre og solgt til virksomheder, som muligvis har et produkt som læner sig op af det. Eller sælger til andre virksomheder, virksomheder, der præcis, sælger til andre virksomheder, der sælger til andre. Og så kommer det og så måske der. har et produkt, som så ja. skal plantes tilbage øh, øh, ja. til dig. Øh, og produktet kan jo også være at øh, øh, altså kan jo også være interessen kan bare være at fastholde dig, på skærmen, fordi hvis man kan fastholde på skærmen, kan man så nå at fodre der med alle mulige ting fra andre øh, producenter det er det. og hvad ved jeg. Ja. Og det er faktisk en ret god pointe, fordi der er både en interesse i at fastholde folk på skærmen, fordi at de kan optage des mere vi sidder på deres skærm, des mere data kan de ligesom høste, men des længere tid vi sidder på deres platform, des mere tid har de også til at sælge os ting, hvilket jo giver sådan en slags ja, hvad skal man sige, dobbelt... Øh, dobbelt årsag til at fastholde os. Mm, ja. Og vi kommer lige til det her med algoritmer og ting og sager, og, og hvordan det fungerer det her. Hvad er det, for dig at sige, hvad er det vi som almindelige mennesker, altså jeg har jo børn, du har selv børn, mange af os har børn, øh, men også selvom man ikke har børn, altså er vi jo meget optaget af den her, og tit og ofte mange timer om dagen. Hvad er det, vi er op imod? Jamen, altså vi er jo først og fremmest op imod nogle meget uetiske forretningsmodeller, som på ingen tænkelig måde er reguleret. Det, det er et marked, og det er en altså i virkeligheden så er det jo en aktion, de her øh, data kommer ud på, øhm, og det er, et, det, er et fuldstændig, det er en fuldstændig ureguleret aktion, hvor, hvor der ikke er nogen indblanding i det. Så, så det er jo en overmagt forstået på den måde, at den måde de hvad skal man sige de fastholder os på er jo ikke Tilfældige. Det er jo ganske, hvad skal man sige, det er ganske velovervejet, øh, velimplementerede fastholdelsesmekanismer som bliver implementeret. Så en af de sådan meget ja, jamen det er bare fordi det vil jeg gerne, ja. det vil jeg gerne ind på ja. lige om lidt, okay. mere, men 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 hvad er det vi er op imod? Altså det det lyder jo det lyder jo stort og voldsomt, når du fortæller, hvad er det det, hvad er det, hvem er det de er styret af, så at sige? det er jo aktieselskaber, så det er jo styret af kapitalen. Altså det her, det er jo en ny form for, for, for kapitalisme, som vi ikke har set andre steder i, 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 verden. Altså en ny form for, hvor man kan sige, det er sådan en slags overvågningskapitalisme, hvor, øh, hvor de her platforme her, de overvåger deres brugere, fordi, og det er mere, ja, altså så, så, vi er op imod en overvågningsindustri, som, som, er, som, som appellerer til nogle helt grundlæggende biologiske Øh, mekanismer for at give os en masse belønninger og, og så videre. Ja. Så som, som du sagde, de vil, de vil have os til at sidde der. Jo flere timer vi sidder der, ja. jo flere penge tjener de. Øh, men det kan jo godt være svært, når jeg så derhjemme for eksempel med mine børn forsøger at, og med mit eget også, at jeg ja. bruger alt for meget tid på, på, på forskellige platforme på forhåndens skærm og vil egentlig gerne bruge mindre. Ja. Øh, men men det er jo ret voldsomt for mig at høre, hvad det egentlig er, jeg er oppe imod, udover at jeg selvfølgelig bare måske kan lægge den væk, men der er jo også noget, og nu kommer vi lidt ind på, hvordan det så virker, det her algoritmer, og hvad det er, man får placeret hos os, og hvad det så udløser, som du ja. siger, biologisk, kemisk øh, i os. Fort, Fortæl os om det. Ja, altså, man kan sige, måske jeg lige skulle starte et lidt andet sted, okay. fordi du, du siger faktisk noget her, som er ret interessant. Du siger, du jo gør det her ud over, hvad du ønsker. Ja. ja, jeg bruger for meget tid, og det ja, gør mine børn også, og det ved de også godt, mm -hmm. men de er, lidt, præcis. Nej, de er lidt afhængige af det. Og det er faktisk lige præcis det her, som er af hele, hvad skal man sige, det jeg synes er mest bekymrende, det er, at øh, det her er et spørgsmål om menneskets frie vilje. Det er et spørgsmål om at være autonomt menneske, som selv kan bestemme over, hvordan vi forvalter vores liv. Og hvis vi hele tiden er udfordret, for eksempel på den far, du ønsker at være over for dine børn, hvis de er udfordret på den ven, de ønsker at være sammen med deres kammerater, fordi de ender med måske ikke at komme til den fest, de egentlig gerne ville, men du ved, de bliver fastholdt i en loop af 20-minutters runder i Fortnite, eller du, bliver, du kommer ind ad døren måske lidt træt, og pludselig så ender du med, at du havde lige brug for lige at sidde fem minutter for dig selv med din telefon, men pludselig er der gået en time, hvor du har siddet med den her. Så det er jo i virkeligheden et spørgsmål om langt mere end det, at du bruger din telefon, eller de bruger deres computerspil. Det er lige pludselig også blevet et spørgsmål om, du har ikke frihed til at være den far, du ønsker. De har ikke frihed til at leve den barndom eller ungdom, de ønsker. Og det er faktisk det, jeg synes er mest uhyggeligt ved det, fordi det bliver på en eller anden måde sådan et, en slags, at vi er nødt til konstant at forholde os til og beslutte os for at holde fast i den beslutning og handle på den, fordi den hele tiden bliver udfordret af nogle mekanismer udefra, som har primært et økonomisk incitament. Ja, ja. Så. ja. og da vi talte om det her inden interviewet her, fortalte du mig faktisk noget i retning af, at at de stjæler faktisk vores oplevelser fra os. De tager faktisk vores rigtige liv fra os. Kan jeg lige fortælle, hvad du mener med det? Jamen, jeg mener, at, at det mere, vi ligesom isolerer os med vores skærm, det mere, vi ligesom isolerer os foran vores computer, øh, det større fravær opstår der af et analogt liv. Det siger sig selv, det er sådan naturloven. Du kan ikke både sidde her og være der. Øh, så, og vi kan også se rent statistisk, at børn og unge, øh, det har aldrig set så slemt ud i forhold til deres søvn. De sover 1-2 timer mindre, end de gjorde i 1980. Deres søvn er påvirket af langt flere opvågninger og meget dårligere kvalitet. Vi kan se, at det gælder for under 13 procent af 15-årige, at de ses regelmæssigt med hinanden fysisk efter skole, ifølge Institut for Folkesundhed. Og vi kan se, ifølge Sundhedsstyrelsen, at det gælder for under 25 procent af 11-15-årige, at de lever op til Sundhedsstyrelsens anbefalinger for fysisk aktivitet. Og samtidig med det, så ser vi, at børn og unges rekreative skærmforbrug, det vil sige skærmforbrug, som er underholdende, som er afslappende, det vil sige netop Facebook, Instagram, TikTok, Fortnite, League of Legends, whatever, det er 6 timer om dagen, så det er 42 timer om ugen, de sidder i en digital verden, som ikke inviterer til et liv med naturoplevelser, med samvær, med nærvær i familien osv. Og vi ved også fra nyere psykologisk forskning, at mistrivsel, eksistentielle kriser, så at sige, som stress, angst og depression jo er, opstår ikke kun på grund af de ting, vi gør, men det opstår også i høj grad på grund af et fravær af meningsfulde ting, vi ikke gør. Og det var det, du nævnte før, altså hvor, hvor der er muligheden for, at det kan opstå sammen med hinanden. Præcis. Ud i den fri natur, den friske luft og. Øh... Søvn, fysisk aktivitet, helt basale byggesten, vi har brug for som mennesker, som bliver os frastjålet. Fordi vi i en eller anden udstrækning, mange siger det her med, hvis det er gratis, så er du produktet. Det passer ikke tech og de her tech fordi det er en, et aktie, altså det er nogle aktieselskaber, hvis primære formål er at tjene penge, anser os ikke som subjekter. De anser os som objekter, hvorfra, og det lyder så voldsomt, det lyder nærmest som om, at jeg sidder her, det kan jeg nærmest høre nu, det lyder nærmest som om, jeg sidder her, sådan en konspirationsteoretiker, men det er bare fakta. Tekindustrien øh, tech anser også mennesker som objekter, som de kan tappe for data. Den her data, det er det, der er produktet. Dataen bliver solgt på det her uregulerede marked og bliver gensendt til os. Skal man tage den op på en lidt højere navle og snakke sådan filosofi, så kan man sige, at Immanuel Kant han sagde, at det vi mennesker, vi har brug for i, i tilværelsen, det er at blive anset som subjekter, og vores autonomi skal respekteres. Lige nu så bliver vi anset som objekter, og vores autonomi bliver konstant udfordret af udefrakommende stimuli, der prøver at trække os tilbage i en verden med et stort fravær af meningsfuldhed. Og du kan jo se konsekvenserne af det i din øh, psykologpraksis. Ja. Hvad er det øh, for nogle udfordringer, mennesker kommer til med dig i din praksis? Jamen det er faktisk, jeg plejer at sige, at det her det handler nærmest ikke engang om det digitale. De udfordringer, de kommer til mig med det er, at de har et ønske om at se deres venner, men de kan sidde og græde, fordi de ser ikke længere deres venner. De, kan, de har et ønske om at være i en uddannelse eller på et arbejds i et arbejdsliv. De kan have et ønske om at være en god forælder der er nærværende med deres børn. De kan have som forældre, kan de have et ønske om, at deres familie, at der kunne findes plads til lidt mere nærvær men virkeligheden er, at hvert familiemedlem sidder på hver deres værelse med hver deres skærm, og hele linjen, som jo er nærværet i familien, er ved at gå op. Så det her det handler meget sjældent egentlig om skærmen. Det handler om det fravær, der opstår af helt af medmenneskelig interaktion, nærvær, samvær, spise sammen om aftenen. Det handler om for unge om at kunne være sammen med sine venner, men den kultur, vi på en eller anden måde har accepteret at bringe ind i vores allesammens liv, og i høj grad også unges liv, er en kultur, som er meget isoleret, og som ikke inviterer til fysisk samvær. Så for eksempel, når der er en, der kommer og siger, jeg vil bare sådan ønske, at jeg kunne være sammen med mine venner. Jeg siger, hvorfor gør du ikke det? Det er fordi, det ville være mærkeligt, hvis det var, at jeg pludselig skrev og spurgte, om de havde lyst til at ses. Fordi, sådan er det efterhånden blevet. Sådan er det blevet ikke. Og så for mine dem, der kommer til mig, det er jo dem, hvor det er blevet så slemt, at det er blevet lidelsesfuldt for dem. Og årsagen til det er dybest set, fordi vi bruger så meget tid øh, på den her skærm, så vi ikke magter, ikke har tid. Altså døgnet har jo kun 24 timer. Øh, giver os tid og mulighed og rammer for det andet. Fordi vi lever vores liv her. Hvad er det for nogle konsekvenser, det giver øh, øh, de her mennesker? Altså, øh, de oplever, du, som du siger, at limen forsvinder, det, der skal mm. holde familien sammen, nærværet og samværet, der ting, og blandt venner, og det, man skal spejle sig i, og alle ja. ting. Hvad, hvad er det for nogle konsekvenser, øh, det så har givet de her mennesker, der kommer til dig? Jamen, det har jo givet dem en form for retningsløshed hvor de ikke rigtig længere ved, hvad det er, de navigerer efter. De navigerer efter noget, som, som tilbyder dem noget umiddelbart belønning, eller noget umiddelbart tilfredsstillende, eller i nogle tilfælde også en oplevelse af umiddelbart at kunne komme væk fra noget ubehag. så man kan sige nogle gange, så konsekvensen for dem er, at des mere de bliver indrulleret i de her designs, det større fravær opstår der af det meningsfulde liv, de egentlig ønsker. Og det, hvis man skal være sådan lidt hvad skal man sige sådan lidt sætte op som et billede så kan man sige hvis man lever et liv herover hvor man sidder og bliver underholdt og man øh, får en masse dopaminudskillelser og man, man man sidder i et loop af TikTok-videoer, YouTube-videoer. Som hele tiden udløser som noget uh, stof i din hjerne, som, som giver en belønning. Som, uh, som, uh, som, tilbyder, ja, som yeah. udløser det her indlæringshormon dopamin. Uh, fordi hver gang vi får en belønning, det er jo årsagen til, at vi to sidder her. Det er fordi, at vi har indlært, at der er en adfærd, der gør, at vi har kunnet formere os, vi har kunnet få mad osv. Alle de her uh, designs tilbyder en afart af det. Altså, man tilbyder i hvert fald noget, som også for det her udskilt, Men det er ikke det liv herover, de egentlig ønsker at leve. De ønsker at leve et liv herover, hvor de måske får en tæt tilknytning til deres venner. De ønsker måske faktisk at få en kæreste. Eller familien ønsker måske i virkeligheden faktisk at have et lidt stærkere bånd sammen. Og det er i mellemrummet mellem det liv, de lever, og det liv, som de reelt set ønsker, at mistrivselen virkelig har nogle gode. Øh, gode forudsætninger for at gro. Og når det så har kørt, og man så må sige, ud af synk, mm -hmm. altså ja. øh, øh, ønsket om at leve det her liv, men du, du lever faktisk et helt andet liv, øh, øh, og det, det kan så få nogle uheldige øh, konsekvenser, øh, og det er det, der blandt andet til den her voldsomme øh, mistrivelse, og ikke bare mistrivelse, men jo også altså udvikler øh, stærkt stigende antal diagnoser og øh, så videre også Er der en sammenhæng der? Altså, øh. Hvad, hvad udvikler det? Altså, hvad kan du udvikle af diagnoser? De her? Altså, man kan sige, lad os prøve at tage et eksempel. Øhm, I udgangspunktet, så lad os sige, at vi, vi tager den, den idé, at, at man bruger de digitale medier som en flugt. Flugt fra et liv, som er svært. Så når livets spil bliver for svært at spille, så flygter man ind i de her digitale platforme. Det var sådan, vi i udgangspunktet øh, så det. Øhm, det vi har lært, det er, at flugt, eller undgåelsesadfærd. Hvis det er tilfældet, øh, også kan skabe et rum for yderligere mistrivsel. Så lad os prøve at tage et eksempel. Hvis jeg eksempelvis, nu skulle jeg herind, det gør jo altid at jeg bliver sådan en lille smule nervøs. Nervøsitet vil man sige, det er en fuldstændig grundlæggende almindelig menneskelig følelse. Men over et kontinuum, så på et tidspunkt så nervøsiteten, den vil afholde dig fra at gøre de ting du ønsker. Den hæmmer dit funktionsniveau lige præcis der, der vil man snakke om det som en lidelse, fordi det er det, der kendetegner en lidelse, at det hæmmer en for at gøre de ting, man ønsker. Og en lidelse kan man så begynde at snakke om som en diagnose, det vil sige angst, eksempelvis. Tristhed er det samme. Tristhed er en almindelig menneskelig følelse. På et tidspunkt, så tristheden forårsager, at du ikke engang kan komme ud af sengen om morgenen. Så er det blevet en lidelse, det hæmmer det liv, du ønsker. Og så kan man snakke om det som en anden lidelse, som en anden diagnose, hvad kunne det være? Jeg ved ikke, det er jo et andet Depression. Okay. Ja. Ja. Så når vi afholder os fra at gøre nogle ting, som er vigtige for os, så kan man sige, det kan godt være, at det bare det startede med nervøsitet, men over et kontinuum, fordi vi ikke får gjort de ting, som ja. betyder noget for os, så lige pludselig så bliver verden udenfor ukendt. Og vi bliver mere og mere isoleret. Og for, alle ja. frygter det ukendte. Så når verden er blevet tilstrækkeligt ukendt, så bliver vi bange for at gå ud i den. Pludselig hæmmer den vores funktionsniveau. Så man kan sige, at de afledte effekter, af et liv med et for stort fravær af analogt liv, vil over tid, på et tidspunkt, medføre eksistentielle kriser. Og de eksistentielle kriser, de hedder altså angst, stress og depression. Og vi ser lige nu samtidig med, hvad hedder det, at... Og det er jo lige netop det, som mange af de unge mennesker, og jo helt taget mange af os, øh, øh, undervejs, øh, kommer til at lide af øh, i den her tid, og stærkst stærkt stigende ja. fart. Ja. Mm -hmm. Og det handler om et fravær, mm. en stor del af det. Så er der også alt muligt andet. Men jeg tror nogle gange, så, så når vi snakker om mistrivsel, særligt blandt unge, hvis jeg må sådan lave et et lille billede på det, ikke, så kan man sige, hvis vi har en bro, kan man sige, den, der kan køre x antal biler over. På et tidspunkt så kører der så mange biler over, at vi, at broen brænder sammen. Og så har man fået det, man vil kalde et stressnedbrud, eller en depressiv tilstand, eller et angstfuldt. Det er sådan en måde at forstå det på, og den er også skyldig nok, det handler om en masse krav, og de krav, de måske får høje hastighedssamfund. det vi glemmer i den analogi, det er, at der er altså også nogle bropiller. Og de bropiller, det er dem, der er med til at stabilisere dem. Og det er blandt andet, får vi sovet nok, får vi vores fysiske aktivitet, får vi den nærvær, får vi, har vi de relationer, som skaber trivsel. Hvis vi siger, at vi sover mindre, vi begynder at være mindre fysisk aktive, vi har ikke længere nogen stærke relationer, så den brug står på et fundament, som ikke er særlig stærkt, og derfor lige pludselig de krav, vi møder, de kommer til at virkelig ryste det her fundament. Og det, der bare er rigtig, rigtig vigtigt for mig at sige den pointe, det er, at det her det er ikke hverken din, dit, dit, ønske, det er heller ikke de unges ønske. Det her det er et design, som fastholder dem i noget, som fratager dem nogle af de her bropiller. Yeah. Og som jeg sagde tidligere, så skal vi lige rundt. Du har været lidt inde på det undervejs, men hvordan er det, de, hvad kan man sige, stjæler vores liv og får os til at tilbringe den foran skærmen? Hvordan er det, den mekanik, mekanisme virker? Yes. Der er jeg nødt til at tage dig 100 år tilbage i tiden. For det er faktisk der, vi. Og jeg skal nok lade være med tage en historisk gennemgang. Ja, for jeg har lige systemet. nogle ting, vi skal nå her, nu udsendelsen skal er færdig i næste fem minutter. Okay, så for 100 år siden, der er der min gode psykologkollega, B.F. Skinner. Han laver en boks, designer den, installerer en pedal. Der sætter han en sulten rotte ned. Den her rotte prøver at hamre på pedalen, den får en lille godbid. Så sker der det, at den spiser den, den bliver lige pludselig lidt mindre sulten. Den får altså en belønning, så det her indlæringshormon det bliver udskilt, så nu ved nu har den lært, det her det er en adfærd, der er at gentage. Den gør den igen. På et tidspunkt, så sker der det, at rotten bliver mæt. Så dens fysiologiske behov for mad ophører. Så den stopper med at hamre på den pedal. Så tænker BF Skinner, kan jeg få den til at fortsætte? Og det han gør, det er, at han installerer, nu kan du prøve at tænke dit eget sociale medie ind han installerer et varieret belønningssystem, så, han ikke, så rotten ikke længere ved, om den får én belønning, får tusind belønninger, eller om den får ingen belønning. Lige pludselig, det som B.F. Skinner han gør her, det er, at han erstatter et fysiologisk behov for mad med et psykologisk behov for at se, hvad man der er i den næste belønning. Hvis man oversætter det til det her digitale liv, så forestiller dig et spil som World of Warcraft. Du slagter dig igennem monster, der kommer items, der kommer rare items, der kommer special rare items. Du ved ikke, hvad det er, du ved, du får noget, så du fortsætter med det, du, fordi du erstatter et fysiologisk behov for søvn, et fysiologisk behov for at være ude i naturen, et fysiologisk behov for også at se hinanden i øjnene, med et psykologisk behov for, hvad der er i det næste item. Når du lægger et profilbillede op, har du fået et like, 10 likes eller 100 likes. Og det øh, lærer mennesket så en computer at gøre, Øh, og den computer, om man så må sige, som billedet på den i hvert fald, er jo kæmpe, kæmpe stor og bliver bare, bare større og større, ja. og kan jo tænke selv efterhånden for, hvordan den bruger dine informationer ja. til at placere mere af de her psykologiske godbider hele tiden, som, ud, som udløser de her øh, dopaminer osv., ja. og så har vi den igen, så sidder du fast i møllen, og du bliver siddende og har det her afhængighedsforhold. Og mens du har det, og den tid, kan man så fodre dig med alle mulige varer, produkter og ting, og så er noget, du skal betale for. Yes. Ja. Og det er en super god point, hvis jeg bare lige må vende den der, fordi det du snakker, det jeg snakker om, det er, når vi sidder der, og vi bliver indrulleret det her, så opstår det her fravær af vitale liv, så, så, så mister vi de her bropiller. Det du snakker om, det er, det som den her maskine, eller de her tech har fundet ud af, der gør, at vi fastholdes mest, det vi er mest appelleret hen imod, det er det, man vil sige, det er det mørke de mørke sider af livet. Og så bliver vi præsenteret for rigtig meget indhold, som er koblet på ikke børne- ikke ungevenlige ting, som selvskadende adfærd og mm. pranks, hvor der er rigtig meget smerte osv. Mm. Og så er vi jo så oppe i, det er jo indholdet. Mm som jo selvfølgelig også påvirker os. Ja. ja, og skaber mere til den ubalance, der er, og det, og, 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 og hvad kan man sige, øh, det negative øh, i det her. Prøv at øh, skal jeg skal høre, vi har et par minutter tilbage. Er der overhovedet ikke, altså øh, du sagde før, at det er stort set ureguleret. Jeg ved, man gør noget i EU for ligesom at prøve at begrænse noget af det, men herhjemme er det stort set ureguleret, og, og det ved du fordi du blandt andet sidder i øh, statens midleråd her, øh, for børn og unge. Øh, er der ikke sådan noget... Men vi venter på, at der er nogen, der forhåbentlig griber ind og hjælper os øh, mod den her næsten for nogen øh, lyst til at sige mørke, mørkes fyrste. Øh, øh, er der ikke noget, vi selv kan gøre derhjemme så? Jo, det altså, jeg er du Jeg, og, jeg kunne bare lægge mit skrammel væk, kan jeg ikke det, og sige til børnene, I må ikke have jeres computer og jeres telefoner? Nej, det kan du ikke, og det er jo netop også, fordi vi har skabt en kultur, som er digital, og det er jo også en form for anerkendelse af, at du kan ikke ekskludere dit barn fra en digital, et digitalt fællesskab. Det føles fuldstændig lige så hårdt, som at blive ekskluderet fra et fysisk fællesskab. Så jeg kan ikke gøre noget det kan du. Jeg er selv lige så indrulleret i det her. Jeg er selv lige så udfordret på at være den far, jeg ønsker at være til min lille datter. Altså, jeg er så, det, er hele tiden, at jeg i konflikt med, hvor, hvor mit nærvær er henne, fordi jeg bliver draget frem og tilbage. Så noget af det, vi gør derhjemme, når det går godt, det er, vi har købt et analogt vækkeur, så vi har simpelthen ikke nogen skærme i vores soveværelse, fordi vi vil have friheden til at sove. Vi har købt en mobil oplader, som ligger ude i køkkenet, fordi når vi så kommer hjem, så ligger vi vores skærme derude, så vi har frihed til at være sammen, på den måde, vi ønsker at være ja, sammen. Man familie, for eksempel. For eksempel. Så må ikke tage Det er, fordi der er heller ikke noget galt med de her digitale medier, der er ikke noget galt med at tjekke, men det skal være et bevidst valg. Så hvis jeg går ud i køkkenet for at tjekke min telefon, så er det et bevidst valg. Det er ikke noget, der lige pludselig, at jeg lige pludselig ligger, og så er der gået en time, men jeg havde egentlig ikke bevidst besluttet mig for at bruge den time på det så det er noget med at skabe en form for frihed til at leve det liv, man vil leve. Og i den frihed, der kan det måske godt nogle gange give mening at sætte nogle, bygge nogle murer for en selv. Ja, okay. Så vi slutter her med et godt råd, og det kunne vi også have brugt mere tid, kan man sige, på, hvordan kan man selv gøre sig en lille smule fri af den her, om så må sige, så lidt på spidsen, slave tilværelse, som vi efterhånden lever øh, i forhold til de digitale medier. Og nu forstår jeg jo lidt mere om, hvorfor at det kan være så svært i hvert fald for mig og mine børn øh, at slippe Telefonen eller computeren. Det er massen. Tusind tak, fordi du var med her og gjorde os klogere på det her. Min fornøjelse. Kæmpe fornøjelse.